Jeg står her med årets Fairplay-pris 2015, som jeg lige om lidt vil overrække til Anders Hartmann fra FF Bornholm. Stort tillykke med prisen, Anders. Jo, tak. Tak skal du have. Og det er noget med, at I har fået prisen, fordi at I har gennemført, jeg ved ikke hvor mange kampe, vil du fortælle lidt om det? Jamen det har vi. Vi gør, hvad vi kan for at komme over og spille alle kampene. For, ja, både for holdet og for, hvad skal man sige, princippet i det, støtte op om det. Så I har simpelthen spillet floorball de sidste par sæsoner. Hver eneste gang, der har været kamp i København eller på Sjælland, så har I været derovre. I har ikke haft et afbud, eller hvordan? Nej, det har vi ikke. Vi har nogle gange kommet med en udskifter. Men vi har taget kampen alligevel, og det er sjovt. Hvordan kan det være, at I er så engageret? Er det sporten, der simpelthen er fantastisk, eller hvad? Det er både det. Vi elsker at spille floorball, men det er også lidt måske for at sende signal, blandt andet til holdene i København, som vi møder, ikke? Og hvad er det for et signal, I gerne vil sende til Københavnerklubberne? Jamen, det er noget af det, vi har snakket før, som også er grunden til, at vi har fået prisen, at det kniber med at få nogle hjemmekampe. Der er rigtig mange afbud desværre, og der vil vi godt sende signal om at få noget spændt i helmen, og så komme over og spille kamp hos os også. Ja, og det signal vil DAFO selvfølgelig gerne sende videre. Vi skal overstøtte vores Bornholmerklub. Kan du fortælle lidt om klubben? Hvordan er I rent statusmæssigt nu? Hvor mange medlemmer er I, og hvordan ser det ud med holdene og sådan noget? Det ser umiddelbart okay ud. Vi udvider, eller man skal sige, vi har fået på nye damehold, og udvider også, forsøger i hvert fald at udvide vores juniorhold, så vi har noget at bygge videre på til første hold også. Og så prøve at få lavet nogle arrangementer, nogle træningskampe hjemme, og nogle floorball-dage, hvor der er åbent for offentligheden også. Du fortalte også, at vi har jo vores konsulent Niels Ola Nielsen, han bor i Ystad tæt op på jer, så ham har jo tit besøg af. Hvordan fungerer det samarbejde? Det fungerer fint. Vi håber at i hvert fald at komme med i et projekt, der er 2025-50, eller 25-50-75. Det vil vi meget gerne med. Jamen, og fra DAFOs side, så håber jeg også, I kommer med, fordi at vi skal støtte op om Bornholm. Og så er det noget med skolernes floorball dag. Var der også noget, I ville være med til? Ja, selvfølgelig. Alt opmærksomhed kan få med sporten som muligt. Og forhåbentlig nogle nye medlemmer til klubben. Vi håber det bedste for Bornholm, men stort tillykke med Fairplay-prisen. Det er meget fortjent, og tak fordi du kom, Anders Hartmann. Vi håber, som sagt, det kan give noget debat. Der har allerede været lidt på Facebook med hensyn til det, vi snakker om, at få spillet nogle kampe på Bornholm også. Så, og tak for prisen. Vi sætter selvfølgelig pris på, den anerkendelse. Så tak for det. Selv tak.